Når vi arbejder med pædagogiske læreplaner i dagplejen, så arbejder vi med en bevidst og en reflekteret praksis. Vi laver ikke bare aktiviteter for aktivitetens skyld. Vi vil noget med vores aktiviteter. Vi vil udvikle børn. Når jeg siger det, så siger jeg det, fordi jeg synes, det er rigtig, rigtig vigtigt, at læreplanerne bliver udarbejdet og omsat som det, de er, nemlig en dokumentation og en refleksion over den pædagogiske praksis, vi udfører i dagplejen. Det er mit ønske, at de pædagogiske læreplaner skal være et levende dokument, som er i spil og som danner rammen for al aktivitet og al, kan man sige, samvær mellem børn og dagplejere i det daglige. Læreplanerne skal ikke være sådan et dokument, der ligger henne i skuffen, og så trækker vi det op en gang imellem og siger, at nu vi arbejder med pædagogiske læreplaner. Jeg tænker, at læreplanen, det skal simpelthen være fundamentet for alt det arbejde, vi laver i det daglige. I børnene, altså de her små ting her, der er det jo sådan, det er børnene, man følger. Hvad er der lige fanger dem, og så får sat læreplanstemaerne på, og bliver bevidst om den her læring, der finder sted. At man bliver faktisk bedre og bedre til det, at man så tænker, men det er jo det her læreplanstema, og der er jo den her læring i det her. Jeg tænker, der er ikke nogen færdig løsning på, hvordan en læreplan skal udarbejdes, eller hvordan indholdet i en læreplan skal være. Det tænker jeg rigtig meget op til den enkelte dagplejer. Sådan i kombination med, jamen, hvad er man optaget af, og hvad er det børnegruppen, kan man sige, fordrer i forhold til, hvad er der af udviklingspotentialer osv. Jeg synes, det er vigtigt, at man i hvert fald starter med et enkelt læreplanstema, og så enten laver en aktivitet ud fra det læreplanstema, eller følger barnet eller børnene, når man er ude eller man er inde, i hvad er lige de laver, og så får sat læringen på der. Jeg har gjort det, at jeg har brugt pædagogerne, hvis jeg sådan har været i tvivl eller noget. Fordi nogle gange, så kan man godt i starten have det lidt sådan, er det rigtige læreplanstema, jeg tænker, når jeg tænker den her aktivitet. Og så er det bare rigtig rart lige at kan spørge dem, eller ringe til dem. Altså nu har vi gjort sådan og sådan. Jeg tænker, det her læreplanstema, er jeg helt forkert på den? Og det er man jo meget, meget sjældent. Dagplejepædagogen kan gå ind og støtte den enkelte dagplejer lige præcis på det niveau, den enkelte nu er. Sådan at der ikke er nogen, der føler, at det her det er simpelthen for svært eller for uoverskueligt. Var vi ude en dag, jamen var der så nogle brosten, børnene begyndte at gå på line. Jamen så kan man jo ikke lade være med at smile og sige, ej, hvor ser det bare sødt ud, hvor er det sjovt det der. Men der er faktisk et læreplanstema inde under det. Lige pludselig så er der altså krop og bevægelse. Vi øver altså balancen her. Og så på sådan en tur, jamen så kom vi måske omkring legepladsen, hvor man skulle op i legetårne og skulle rutsche. Og bare det der med at skulle vente på tur, med at få, altså, kunne kravle op i tårnet. Jamen der er jo også en masse læring i det, at vi skal vente på hinanden, vi skal vente til det bliver min tur. Og bare sådan en lille ting er der jo læring i. Vi tænker ikke over det. Vi gør det jo bare. Vi havde en dag, vi sad her og spiste, og så elsker børnene jo at kigge ud. Og så sidder der en fugl op på taget, og så kommer vi til at snakke om, hvad er det egentlig for en fugl, der sidder på det tag? Er det en krage, eller er det en skade? Og det går vi jo sådan lidt op i. Og så søger vi egentlig på, hvad er det egentlig for en fugl, der sidder deroppe? Og så finder vi faktisk ud af, jamen det er faktisk en krage, der sidder deroppe. Og så går der jo sådan lidt sport i, fordi så finder man jo ud af, jamen der er den der sang, højt på en gren, en krage sad. Og så fik jeg googlet den, og fandt den frem, så vi kunne synge den. Og de synes jo, det var mega sjovt. Og så fik vi jo lavet en sangleg, hvor vi, jeg var jæger, og de var kraver. Og så sang vi jo den der sang der. Og så blev de jo skudt, og så var de jo døde. Og de synes jo, den der sang og den der sangleg, det var mega sjovt. Og vi gør det jo stadigvæk. Jeg har også arbejdet en del med, at børnene skal lære selv at
tage tøj på. Og det starter jo, når de er helt små, med at tage det af. Det der jo, går der jo meget sport i. Og så vender de strømperne forkert, og så pyt med det. Men når de så er blevet skiftet, så lægger jeg deres bukser, og så kan de selv sidde og pøle med at få de her bukser på. Og så hjælper jeg selvfølgelig, hvis det er rigtig, rigtig svært. Men der går jo ikke lang tid, så har de jo egentlig styr på at få de her bukser på. Og hvis de så vender forkert, så fred være med det. Og forældrene ved det jo, at de arbejder selv med at få det her tøj på. Og når de så kommer om eftermiddagen, og lille Peters strømper vender helt forkert, og bukserne vender forkert, så kan man jo bare se på dem, at det første de siger, ej, har du selv taget tøj på i dag? Og det er jo simpelthen så fedt for sådan et lille barn, ikke? Ja, mor, det har jeg. Og jeg kunne. At det vender forkert, altså det er jo fuldstændig ligegyldigt. Det var så skægt her jeg tror faktisk det var forrige uge, der skulle børnene selv, jeg havde lagt deres flyverdragter og huer vanter, og så skulle de lige hoppe i det. Jeg skulle lige ind og have hentet nogle småting, jeg skulle have med, og så skulle jeg selv lige have tøj på. Og det tog ikke ret lang tid. Og dengang jeg kommer ud i gangen, så står alle i flyverdragt, og de havde hjulpet hinanden med at lyne. Huerne vendte helt forkert, og vanteren var nogenlunde på, men de var helt klar, og de havde taget støvler på os. Og jeg kunne simpelthen ikke lade være med at grine, fordi nogle af dem lignede noget, der bare var kastet på dem, men de var helt klar. De var klar til at komme ud. Så det er jo sådan nogle små ting, at der er masser af læring i det. Og så synes jeg, det er vigtigt, at man finder den måde at arbejde med læreplaner på, som ligger naturligt til en. Så man synes, det her det er sjovt, det her har jeg lyst til at arbejde med. Og hele tiden husk på, at de helt små ting, det er faktisk godt nok. Det er faktisk en fin måde at gøre det på. Fordi helt automatisk, så kommer der altså mere på. Og det er bare svært i starten. Og man kan bare ikke huske alle de der temaer, og hvad hører ind under. Men det er altså bare at springe ud i det. Når først man er kommet i gang med, så er det altså ikke så svært. Vi forestiller os ICDP som en paraply ud over alt det andet, vi foretager os. Hvad enten det er kroppen på toppen, idræts, naturdagplejer eller forældresamarbejde. Det betyder, at der er stor fokus på, hvordan vi er sammen, ikke så meget på, hvad vi er sammen om. Læreplanen bliver en del af pædagogens faglige vejledning med fokus på ICDP, og den skal være med til at træne os i at reflektere over, hvorfor vi gør, som vi gør. Vi kigger på ressourcer og muligheder hos den enkelte dagplejer. Det kan godt være, at nogle dagplejere de kommer til at opleve det som en lidt anderledes rolle, vi har fået. Vi kommer til at stille en masse spørgsmål og forhåbentlig få skabt en masse refleksioner hos den enkelte dagplejer. Og det er ikke altid, vi lige kender svaret. Det er dagplejeren, der ved, hvad det er, hun er optaget af i sin hverdag, og derfor er det også hende, der ligesom ved, hvad vej vi skal gå. Vi har en værktøjskasse, som vi kan tage brug af, og som vil være med idéer til den enkelte dagplejer. Det handler virkelig om at få set det store i det små, og få forstørret og fastholdt den hverdag, der er derude. Det er det, der er vigtigt, og det er det, der skal give mening for dagplejen, sådan at hun kan arbejde videre med det, når vi går ud af døren. Her er de gamle skemaer, som I kender. Mange af jer har givet en tilbagemelding om, at de er låst jer i den måde, I arbejder med planerne på. Det, der var vigtigt for os i det her arbejde med at finde ud af en ny måde, vi kunne arbejde med læreplaner på, det var at have et fokus på, at vi får implementeret det her ICDP, som vi nu alle sammen har været på kursus i. I læreplansmappen, der har vi indkøbt fra Dafolo de her plakater her, som sådan nogle af jer, jeg kender dem jo i forvejen, men som gennemgår de 6 læreplanstemaer. Vores tanke med dem, det er, at I kan bruge dem på den måde, at de enten hænger op hos jer fast, så forældrene kan se, hvad det er, det går ud på, eller I kan tage et tema frem af gangen, og ligesom understrege over for forældrene, lige nu, der arbejder vi med sprog, eller lige nu, der arbejder vi med krop og bevægelse. Hvordan vi vil bruge det, det er helt op til jer. Og det er med til at dokumentere over for forældrene, hvordan det er, vi arbejder. Så dem her har vi til jer i mappen. Vi vil gerne arbejde mere forpligtende over for vores forældre i den måde, vi
arbejder med ICDP og arbejder med læreplaner på. Så vi har lavet sådan en forældrefolder her, som alle forældrene de skal have. Den måde, I skal arbejde og evaluere planerne på, det er ved hjælp af sådan nogle fuldstændig simple skemaer her. Det skal ikke være stort. Det skal give mening for jer. Og I kommer til at arbejde med det på 1000 forskellige måder, og alt sammen er rigtig fint. Det her, det kan arbejdes med som en månedsplan eller som en kvartalsplan. Det bestemmer I selv. Men det er den måde, I dokumenterer på. Hvis man nu bliver optaget af at arbejde med læringshistorier, jamen så er det helt fint for os, at det bare står at se læringshistorie her nederst. Men når året er gået, og vi skal evaluere, så er vi jo forpligtet til at samle noget ind til videre rapport til forvaltningen. Så derfor så skal man minimum have udfyldt de her 6 sider, der er her i tilbudsmappen. Det er vores mulighed til at kunne få sådan struktureret og reflekteret over vores pædagogiske praksis, og også få dokumenteret, at den indsats, vi laver i forhold til børnene, den også har en effekt.